Hey YouTube, Nick her. Jeg tænkte, jeg lige vil lave en lille videolog-ting sådan for første gang nogensinde. Det er første gang, jeg prøver at optage med min mobil. Og ja, det er min mobil, jeg har ikke et eller andet fancy kamera. Men ja, det er sådan set. Det er sådan, jeg lever. Det er vandflaske, bærbare, headset, mus, keyboard, to skærme. Yes, så kører vi. Og mig og Emil, vi er i gang med at downloade DC Universe, som I kan se, at det vil lige være færdigt. Så det kommer vi nok til at recorde lidt her i dag. Og så kommer det nok op i løbet af i aften eller i morgen eller sådan noget. Men det primære, jeg vil tale om i den her video, det er en ny mikrofon, jeg er ude at købe. Det er en Audio Technica, hvad hedder den, AT2020. Der var bare et problem, det var at det var USB-versionen, jeg skulle have haft. Så jeg kom til at købe den normale studiemikrofon. Og det vil sige, at jeg kan lige vise det. Jeg lægger lige mobilen 2 sekunder. Okay, som I kan se, så er der et, hvad hedder det, XLR-stik i. Og det er sådan et, der er beregnet til studier, hvor de har sådan en mixerpult, og så kan de føre stik over i den og videre til computer. Det har jeg så ikke, så den er lidt ubrugelig. Men som I kan se, så er den ret lækker. Og jeg havde jo håbet på, at jeg kunne få det til at virke, sådan, så jeg kunne afprøve den med det samme. Men det blev ikke til noget. Så jeg må vente. Jeg tager til København i morgen. Og så skal den på plads. Yes. Jeg tager til København i morgen, og så må vi håbe, at jeg kan få den byttet til noget andet, og at de måske har den anden hjemme. Eller jeg kan selvfølgelig godt få den byttet, det kan man jo altid. Og så købte jeg også sådan et popfilter med til, som jeg så ikke har pakket ud endnu, på grund af at mikrofonen virker ikke, så det ville være lidt dumt. Så ja, vi overvejer lidt, og Emil han har også tænkt på det her, vi overvejer lidt at lave nogle flere videologs i fremtiden, fordi at vi tænker lidt, at det der med, at der kun kommer gameplay-videoer op på vores channel, det er måske ikke så interessant hele tiden. Måske vil I også have noget variation, det får I. Og ja, jeg står bare og filmer mit keyboard. Det er bare et nyt keyboard, jeg har købt her forleden, da jeg fik løn. Det er sådan et mechanical keyboard, sådan et SteelSeries. Og det er bare dejligt, når man trykker. Jeg elsker det. Så ja, men det er min stol. Det er reolsystem, meget rodet, yes. Seng, yes, den er nogenlunde ret. Og ja, det er sådan set bare mit hyggelige værelse, som jeg holder meget af, og som jeg bruger rigtig meget af min tid på. Så ja, jeg ved egentlig ikke, hvad jeg skal sige mere. Det er sådan set bare det, og I må gerne sige, hvis I vil se nogle flere af de her videoer, så kunne det være super, fordi så laver vi der bare nogle flere. Og når jeg er forresten, jeg kan lige vise det. Nej, det kan jeg egentlig ikke. Vi optog noget Team Fortress 2 her i går, og så bagefter opdagede vi, at jeg havde glemt at sætte min mic til. Så der er ikke nogen lyd fra mig af. Så det vi tænker på, det er måske at lave en eller anden slags Ask Me ting, sådan en lang Q&A session ting. Så hvis I har nogle spørgsmål, må I gerne sætte dem til den her video, eller en eller anden video, det er lige meget. Bare spørg løs. Måske PM også eller et eller andet. Og så tager vi spørgsmålet op i den video, hvor vi ellers, så kører der bare Team Fortress i baggrunden, går vi ud fra. Så ja, men som sagt, i morgen så fikser vi det der med mikrofonen, og så i løbet af de næste par dage skulle jeg gerne få en ny mikrofon til at virke, og så skulle lyden gerne lyde meget bedre. Så ja, det var det, så vi ses.